Hver sommer bruger en stor gruppe unge mennesker en uge af deres ferie på at hjælpe andre. De mødes alle sammen i Grønnevang Kirke i Hillerød for at deltage i et projekt, der hedder Assist. Det er den lokale sognepræst Ty Enevoldsen, der har taget initiativet til projektet. Jamen, Assist det er et samarbejdsprojekt mellem boligområdet herude og Grønnevang Kirke og en organisation, som hedder KFS, Kristelig Forbund for Studerende, hvor vi i en uge tilbyder praktisk hjælp til ældre og andre med behov. Og det kan være malerarbejde, det kan være rengøring, det kan være hækklipning, havearbejde, forskellige former for det. Vi er ikke professionelle, vi er bare frivillige. Dagen starter med, at de unge samles i frohuset. Her bliver dagens opgave delegeret. Jamen, det går nok. Jamen, godmorgen. Godmorgen. Og velmødt. Vi har jo en hel del chancer, vi skal ud til igen i dag. Og jeg har oversigten her. Når alle har fået en opgave, spredes de unge ud i lokalområdet. Derfor er den lokale boligforening også en stor del af projektet. Hvad hedder det? Boligselskabet, hvad hedder det, har valgt at samarbejde med kirken, fordi at de synes, det er et super godt initiativ. Tænk, at der kommer så mange unge mennesker og stiller deres arbejdskraft frivilligt til rådighed. Altså for folk, som har brug for det. Når der kommer nogen som mig og siger, at de har et problem, så er det jo sjældent, at jeg kan gøre noget. I den her uge kan jeg sige, ja, der kommer nogle friske unge mennesker lige og fikser dit problem. Hvad det så end kan være. Det er en super god mulighed. Men inden de unge kan gå i gang med dagens arbejde, skal udstyret lige være i orden. Og så tager du brillerne på, ikke? Og så trykker du den der ned. Der er så meget kærlighed i den her. Frederik og Helene skal på besøg hos Bente. Hun vil gerne have hjælp til at få ordnet sin have og få vasket service i køkkenet. Hej I to gode mennesker. Hej. Må vi komme ind på? Ja, det må I da i hvert fald. Ja. Og i hver pris. De hjælper mig meget med haven. Og så for eksempel mine blå ting her, som jeg ikke kan komme op og få vasket af og gjort ved. Og, men de gør jo alting. Det er jo helt fantastisk, synes jeg, for folk. Folk, som ikke arbejder fysisk, kommer ud og laver så meget fysisk arbejde hos os. Det er imponerende. Jeg synes bare, det er helt imponerende. Og jeg er så glad for det. Og skal man tro de unge mennesker, så er det en lige så stor glæde for dem at hjælpe Bente, som det er for hende at modtage hjælp. Jamen det giver mig utrolig meget. Først og fremmest så giver det, at jeg føler, at jeg virkelig får udrettet noget, og jeg føler, at jeg får lavet noget andet end bare at pleje mig selv, og bare tænke på, hvad jeg har brug for, men faktisk at kunne gøre noget for andre. Og det giver mig utrolig meget energi og lyst også til at gøre det her. Så det synes jeg giver utrolig, utrolig god mening. Og derfor er det ligesom et energipust resten af ferien, hvor jeg så kan slappe af og tænke, nu har jeg faktisk også gjort noget og udrettet noget for nogen. Det er bare en god måde at bruge sin sommerferie på. Man får lov til at lave noget og får lov til at møde nogle spændende mennesker, ligesom Bente. Og får lov til at give en hånd med. Så jeg synes bare, det er rigtig god mening at bruge nu for det. Men det er ikke kun de ældre beboere i området, der får glæde af de unges hjælp.
En nedlagt børnehave er ved at blive indrettet til bolig for flygtninge. Og her giver de unge frivillige også en hjælpende hånd med. Som jeg kan godt lide at være praktisk og nyder sådan det der med at lave et projekt og se det blive færdigt og at kunne stå med det sådan og betragte. Det synes jeg er helt vildt tilfredsstillende et eller andet sted. Det er faktisk en af de lokale beboere, der fik ideen til at sætte den gamle børnehave i stand. Jamen, jeg blev jo kontaktet, som så mange andre, af Thy, fordi man skulle have assistuge. Og i den forbindelse var vi så bekendt med, at der var en børneinstitution, der skulle bruges til flygtninge, som kom til Danmark. Og da jeg bor i området, så havde jeg hørt om det, og gjorde Thy opmærksom på, at her var virkelig en opgave, hvor assist kunne gøre en forskel. Så derfor så blev jeg sat på som koordinator på projektet, og så har jeg haft 6-10 unge mennesker fra assist til at male, rydde op, vaske ned, gøre rent, løse alle de praktiske opgaver. Så det er en ren fornøjelse. De fleste af de unge i assist er kristne studerende, men også nogle af de lokale unge med muslimsk baggrund giver en hånd med. Jamen, altså, de giver en eller anden form for stolthed. Og så er der også, en god følelse, at man ligesom, efterlader smil på folks ansigt. Her på de her folk, som er faktisk er flytningen, hvor vi arbejder, hvor vi primært arbejder den her uge. Så det giver en god følelse, fordi man ligesom efterlader smil på folks ansigt. Og man ligesom giver igen, ikke, på det, man har. Der bliver jo knoklet på livet løs hele ugen. Men spørger man de unge, så er indsatsen det hele værd. Det var rigtig dejligt at få lov til at være en del af det, og få lov til at sådan møde sådan en som Bente, der bare virkelig er taknemmelig for det, vi gør, når man selv synes, man egentlig kommer og egentlig ikke gør så meget, bare lige bruger nogle timer en dag. Så det gør bare, at man møder nogle rigtig spændende mennesker. Så handler det om at have den her arbejdsglæde, at være ude og og hjælpe nogle mennesker med nogle praktiske ting, som de måske ikke selv enten kan overskue eller kan rent fysisk. Og så er det bare rigtig hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt at være. Jamen, det gør mig glad i låget. Man bliver simpelthen glad af det og hjælpe andre. Og det gør jeg primært af to grunde. For det første, så vil jeg rigtig gerne hjælpe mennesker. Jeg vil rigtig gerne hjælpe mennesker, som har brug for det. Og for det andet, så er jeg studerende og bruger rigtig meget tid på at læse en bog. Og så er det bare utroligt, utroligt fedt at få lov til at komme ud og arbejde med hænderne og lave noget helt praktisk. Hun har været journalist. Og spørger man Thy Enevoldsen, så vil der være assist i Hillerød i mange år fremover. Altså nu er netværket herude bygget så godt op. Så jeg tror, at KFS er interesseret i at komme tilbage her år efter år. Fordi relationerne er, som de er. På kryds og tværs herude. Så tror jeg, at sidst bliver i Hillerød igen næste år. Det er i hvert fald det, KFS gerne vil, og det vi gerne vil. Og det området gerne vil. Altså, jeg synes, ideen er fantastisk. Håber, det bliver spredt til andre byer, og der er andre kirker eller lokalområder, som vil tage initiativ til at lave fællesskab på den måde. Vi gør det bare samlet i en uge hver sommer. Og der får vi så lavet rigtig meget.